Jeg har taget din hovedbine, jeg har taget din undersko. Ja? Er det ikke dejligt? Vi ses på Garmisch, ja? Hallo, Mr. Innen. Han har været dernede, hvor 99 ud af 100 danskere var brudt sammen. Men han formåede alligevel at finde ly i en københavnsk telefonboks og finde føde i skraldespanden. En anden er jo startet med at tage overhovedet det arbejde, han kunne få for at tjene til dagen og vejen. Det bliver kaldt svejnhund. Dag. Hej. Ina Galali. Jeg har aftaler med hendes majestæt og prins gemalen. Ja. Vi skal have lov til at køre op. Modtaget. Værsgo. Tak. Jamen, hans historie er dramatisk og ender med succes. Og det er den grimme ælings historie. En egyptisk grim ælling, der bliver en hvid svane. Jeg husker dengang, jeg var barn, det var så mange danske soldater, FN-soldater. Og dengang jeg sagde, nej, jeg skal rejse til den land der, fordi den land, det er fantastisk mennesker. Imponerende, at de rejser så mange tusind kilometer for at forhindre Egypten og Israel, at de skal have krig mod hinanden. Der skal jeg rejse. Har fortalt mig, nej, vi har en dårlig erfaring med fremarbejde her. De kommer ikke til tiden, og de er ikke vant til at arbejde hårdt, og derfor de vil ikke ansætte mig. Så bliver det der. Det er mit hjem og min adresse i mange dage. Hele hans start i Danmark har jo været nederlag på nederlag på nederlag, og han er blevet kastet på porten alle steder. Men han er jo ligesom en gummian i badekarret dukket op igen og igen. Goddag, goddag. Undskyld, jeg er for sent, som det plejer. Det er meget overraskende. Ja, ja. Men det er ikke nyt, så. Ja. Jeg skal også knokle for at betale jeres lønninger, så jeg arbejder dobbelt så meget. Så. Jeg skulle gerne sige, at vi på vej i øjeblik, vi har lige skrevet under mig at købe et nyt hotel i Tyskland. En af hans holdning til at købe hoteller, det er ligesom når vi andre, vi kan man sige, køber underbukser eller sokker eller et eller andet. Og ser der er tre sokker for 100 kroner, så slår vi til. Jeg synes, du skal også skrive, at køberen overtager din store underskud. Godt, så retter vi lige det til. Nu har jeg tilføjet her. Jeg har lokaliseret aldrig, hvor du mister bingeren. Men det fortæller jeg, efter jeg skriver under. Ikke før. Okay. Inan, han er en ildsjæl. Han er sådan en, man har aldrig tvivl om, når Inan han kommer på hotellet. Man kan jo mærke det med det samme. Altså, alle afdelinger er jo lige pludselig på den anden ende, fordi Inan er i huset.
Og det er ikke nødvendigvis noget negativt, men han har tit nogle idéer. Når han kommer ind, så får han lige pludselig en idé, og det kan være klokken 7:30 om morgenen, og det kan være klokken 11 om aftenen. Så får han en idé, og så skal den bare udføres. Jesper, ja. Det tema, jeg har sendt til dig, du har ikke lagt en bog. Og vi har aftalt, at det skal lægges bog. Enan er meget anderledes kontra mange andre ejere, fordi han er speederen, og det er direktøren, der er bremsen. Og normalt i andre hotelvirksomheder, der er det omvendt. Det er en form for test hver gang, når han er her, for han bliver ved med at vende tilbage til problemstillinger, som man har løst. Jesper, du har bare sendt det tilbage igen. Det vil sige, at vores investering, det går væk. Og du siger, at du taler om stil. Hvilken stil du taler om? Det er en sygehusstil derovre. Det er den moderne, klassiske stil. Det er ikke moderne, klassiske stil. Jeg kan se det her, et sygehus, et hvidt loft, et hvidt væg og en hvid dør. Og det er det samme som et sygehus. Jeg sender dem ikke her, jeg tør det ikke mere. Nej. Så. Nu ligger vi snart de tæpper der, nu gider jeg ikke diskutere med. Enan er en type, som vender tilbage, når han ikke har fået ret, og det tror jeg bunder i hans kultur. Så selvom vi er enige, og kan man sige, vi er færdige, så kan det godt gå en dag eller to, så ringer han og siger, Jesper, de der guldtæpper, som vi snakkede om, hvad gør vi med dem? Og så kan vi starte forfra. Jeg har ikke haft mere penge. Så hver aften, jeg vandrer hjem, så har jeg åbent skraldespanden, når alle har spist, og levet af mad og rester i skraldespanden der. Hver aften, det var min... Jeg venter hele dagen til at spise, efter de andre har spist fra skraldespanden. Så sagde jeg til ham, okay, jeg vil gerne bare arbejde for at få en måltid med og ikke mere. Og så sagde jeg, hvad siger du? Så sagde jeg, jeg vil arbejde for at få en måltid med, fordi jeg er sulten. Så kaldte han køkkenchefen og sagde til ham, giv ham job og giv ham med. Og så har jeg arbejdet som 10 mennesker, og derfor så... Køkkenchefen kom til mig samme aften, når jeg er færdig, og så siger han til mig, hvornår kommer du i morgen? Og dengang jeg skulle lige besvime af glæde, at i morgen igen skulle jeg have en måltid med. Jeg var lykkelig. Det var min største dag, dengang han har fortalt mig, hvornår kommer du i morgen? Så har jeg garanteret en måltid med mere, mens jeg har savnet det i så lang tid. Han har selvfølgelig lige en meget stor stædighed, en klar vilje til at nå de mål, han har sat sig. Jeg tror, at en anden forlanger meget af sine omgivelser, først og fremmest, fordi han forlanger så meget af sig selv. Enan rejser på 365 dage, vil jeg skyde på, at han er nok på farten minimum 300. Nå, farvel. Tak for turen. Ja, selv tak. Mange tak. Helt Jørgen. Det skal jeg gøre. Okay, hej. Jeg har ikke rigtig set ham slappe af, hvis jeg skal være helt ærlig. Nå, er du klar? Ja. Til at jobbe også? Ja. Nå. Jeg bliver kun en dag, det ved du. Ja. Jamen, det er ikke noget forkert. Det er min princip også, det kan jeg godt sige dig. Det ved du godt. Jeg kan også sige, at jeg accepterer det ikke. Det har jeg sagt. Det har jeg sagt. Okay, vi snakker med. Hej. Men da jeg så talte med ham telefon første gang, så siger han, hvor mange procents belægning har vi? Jeg tror, det var 67. Så siger han, mere 67%. Så siger han, så får du kun 67% af din løn. Ha' det godt. Hej, hej. Og så sidder man der og tænker, hvad sagde han? Han kan være rigtig hård, og han kan bruge nogle ord, hvor man ligesom i starten sidder og siger, er jeg købt eller solgt? Antovie, du har sagt til mig, at du har en forlyst sidste måned. Jeg har advaret, at vi skal altid tilpasse vores omkostninger til vores indtægter. Når du ved, at i januar måned, du har mindre gæster, så er meningen med det, at du skal også få mindre din kostnader.
Okay, den eneste, jeg skulle prate med jer om. Ja, skal vi videre? Ja. Hej, hej. Hej, Anders. Har du bra? Alt bra, alt bra. Selv dig. Ingen problemer? Ingen problem. Hej, Anders. Enan, han hilser på alle mennesker, når han kommer ind ad døren, og det er også opvaskeren, og det er også vores rengøringspersonale. Og han spørger altid, hvordan man har det. Det gør også, at han ikke bare er ham der, direktøren, som ingen ved, hvem er. Men alle folk har et forhold til ham. Skal du have hjælp? Kan jeg have mig, ja? Så kan jeg spare nogle andre steder. Ja, visst. Niklas, gå hjem. Enan hjælper til dig. Ha' det bra, hej. Hej då, Enan. Nå. Her går jeg og bor nu. Ja, her plejer jeg at bo. Fordi når jeg kommer her, så vil jeg ikke føle mig fremme, og jeg vil ikke føle mig, at jeg er som gæst. Så på hver hotel har jeg sådan en køkken, det samme køkken, det samme køleskab, og det er det samme i alle steder. Så har jeg også min vaskemaskine, fordi jeg vil ikke forstyrre personaler, at de skal vaske for mig. Personaler her for gæsterne, ikke for at betjene mig. Han har været udsat for det, som mange andre er udsat for i det danske samfund, nemlig at han ikke kunne få et arbejde. Men han har også været udsat for personlige chikanerier og racisme og mobning. Og det kombineret med, at man ikke kan få et arbejde, når man gerne vil arbejde, det er nok til at slå de fleste mennesker af hesten. Og så begynder lidt racistisk tonen. Det bliver kaldt svinehund, partisan, black arab, din sorte smuske. Det var en kok, så tog han fiskefilet og puttede et sekund i olie, og rejser den fiskefilet og putter det på min tallerken. Og så siger jeg til ham, må jeg spørge, kan du stege det, som de andre har fået i frityr? Så siger han, nej, du er en svinehund, det skal du spise det rå. De andre ikke svinehund, så skal de spise det stegt. Og så den aften, har jeg besluttet mig. Jeg skal ikke være en eller tre eller fire slags dansker eller en svinhund i det danske samfund. Så skal jeg uddanne mig tre gange så meget og fire gange så meget som han er, for at blive respekteret. Sidste år har jeg købt det hotel, som vi er på vej til. Det Grand Hotel i Garmisch. Jeg betragter mig selv som en kirurg. Jeg kigger kun efter syge hoteller. Det nye hotel der, det er en ny patient. Hallo, Mr. Innen. Wie geht's? Alles gut? Alles gut. Hallo. Hallo, Mindy. Wie geht's? Hallo, wie geht's? 110 år gammel, det hotel. Og nu skal jeg modernisere det og gøre det til rigtig klassisk hotel. Det bliver en attraktion, jeg lov. Dem, der styrer hotelkoncernen, det er damer. En vild mand i sin beslutning som mig, og med mange energi og løbisk. Jeg skal have en kontrol, og det er damer, de kan kontrollere mig. Bare sæt mig på plads.
Jeg var så ung. Jeg var kun i begyndelsen af 20'erne, og jeg har styrt måske 40-50 personaler. Jeg har lavet kongresser til 800 mennesker fra A til Z, og tjener også penge. Det er fantastisk. Så tog han en hammer og slog den figur til 100.000 vis af stykker, som sprang på hele kontoret. Og så sagde han til mig, fejr det, og så gik han. Det var unfair. Hvis samfundet bliver ved at sætte pression på mig, så vil jeg insistere og vise samfundet, at jeg kommer til at opnå den respekt, jeg vil opnå, uanset hvor meget de træder på mig. Der er jo ingen tvivl om, at det danske velfærds- og beskyttelsessamfund har gjort vores pivetærskel meget lavt. Altså især formelt, vil jeg sige. Altså, der, hvis en mand kommer ud med nettoposerne, og det er vådt, og bunden går ud af dem, så sætter han sig ned i rendestenen og græder, fordi hans liv er forbi. Og han ved ikke, hvordan han skal komme ud af det her, og så må han have krisehjælp og køre til traumacenteret på Rigshospitalet. Men der hører en anden jo ikke til dem, hvor han går ud og samler tingene op og sørger for at komme videre. Så han distancerer sig mentalt fra mange af de der flødedanskere, som vi er blevet efterhånden. Dag. Skal vi gøre noget for dig i dag? Hvad har du? Har skjorten, sommerskjort og sådan? Ja, sommerskjorten. Ja, men det skal være lange ærmer, jeg vil ikke kort ærmer. Så skal vi herover en tur og kigge over skjorteoverlægningen. Når du bestemt det lige skal passe til. Nej, bare sådan nogen. Hvor koster sådan en? De ligger mellem 300 og 400 af dem her, de fleste. Han kan godt lide at spare. Han har bedt os alle sammen om at spare på papir, så hvis vi printer en side ud, som så er en fejl, så klipper du det over i to, du smider ikke bare ud i skraldespanden, og så gemmer du til senere, så du har noget kladepapir. Så jeg tror ikke, vi har en eneste af fire blok liggende nogle steder, når folk spørger, kan jeg låne pen og papir, og så får du noget kladepapir og en kuglepen. Jeg kan købe en hel habit for den der skjort, og det vil jeg ikke. Du kan se, at jeg har fået tre her, 500, ja. Og derover jeg får en for 700. Ja, der er forskel. Jeg forstår ikke. Nej. Min kone har lige købt til mig en skjort for 400 kroner. Og så sagde jeg til hende, at hun skal komme tilbage og returnere det, fordi jeg vil ikke have det på mig. Hun forstår ikke, at jeg skal bruge så mange millioner rundt omkring, og jeg skal ikke bruge 400 kroner på mine skjorter. Så sagde jeg, ikke tale om, det vil jeg ikke. Kong Frederik den 9. er død. Og så hører jeg i radio om eftermiddag, at vi har en dårlig meddelelse. Vores kong Frederik den 9. er død. Hans Majestæt, kong Frederik den 9. er i aften død. Og så tog jeg ned trapperne. Jeg ville ikke vente på elevator. Jeg mødte overtjener. Og bagved ham stod alle, måske 10-15 af personaler, tjenerne og kokker og sådan noget. Og så sagde jeg til ham, at jeg har lige hørt i radio, at vores kongen er død. Og så sagde han til mig på meget højt stemme, din sort araber, din sort araber, du må aldrig nogensinde sige vores. Aldrig, aldrig! Jeg fik et chok. Manden har glemt, at jeg er hans chef. Og han har glemt at gå videre med beskeden og ordre, som jeg gav ham. Men han har ikke tilgivet, at jeg har sagt vores kong. Det tog lidt på mig. Og det har jeg følt, selv at du er underdirektør her.
så er det ikke nok. Du har ikke opnået det, du vil. Respekten. Hallo. Peter, ruf Anne og sag ich meine Weg. Enan betaler en høj pris for ikke at være med sin familie til hverdag. Her bor min familie. Et transit. Lige i øjeblikket har han fast destination i Tyskland, i Garmisch-Partenkirchen, hvor han har børnene går i skole der, og hans hustru er der, og det er så der, som han arbejder ud fra som base. Hej! Hej, Uffe. Hvad sker det? Er du sur? Det er... Hej. Hej. Hallo, lige et øjeblik. Og det er til dig. Jeg er mit forhold til min barn. Jeg er julemand. Bedste gave til dem, at jeg giver dem dansk film, dansk barnefilm. Fordi jeg skal holde deres danske sprog i gang. Har du set? Hvad har jeg købt dig? Min datter Nour, hun bor i Egypten. Hun har aldrig boet i Danmark. Hun taler perfekt dansk. Og meget bedre end mig. På grund af det barnefilm, jeg har givet hende. Er I sulten? Ja! Skal jeg lade mad nu? Ja! Ja! Skal vi spise nu? Ja! Okay. Ja, okay. No, it's good. Inan cooks very well. He promised that if you want to stop to work, we will enjoy our life, and then we stay in the sun, and then you cook for me, and then... at gå regn og lave med. Det er det bedste afslappning, jeg har i mit liv, at jeg står her på den mål der. Jeg glemmer alt, og jeg tænker kun på det, hvad jeg har i hænder. En sæt for at spille golf. Som alle de fine, vi gør. Da jeg vidste, at det vedkommende, det bedste i Danmark, som overtjener, har jeg sendt efter ham og tilbudt ham meget højt løn for at blive genansat hos os. Jeg synes, mange mennesker måske de vil elske at gnide hende og hævne. Jeg har altid tænkt at spille min tid og hævne på mennesker. Jeg skal gå videre. Jeg skal ikke kigge tilbage. Jeg skal ikke hævne på nogen, som var ondt imod mig. De har været med til at bygge mig videre. Og jeg er taknemmelig over for dem. Og hvis de har ikke gjort det, hvad har de gjort ved mig, så var jeg ikke, hvad jeg er i dag. Til banken, og sagde, at jeg vil gerne have 20 millioner kroner. Så banken siger, vil du bande dit hus? Så sagde jeg, at jeg vil ikke bande dit hus, naturligvis, fordi jeg skal have et sted at bo. Jeg vil ikke blive hjemløs igen. Så siger de mig, jamen 20 millioner uden 1 kroner i ubetaling, uden kautioner, du var ikke rigtig klog. Jeg sagde til dem, jeg er det bedste i Danmark. Og 30 timer efter, så de kontaktet mig på mit kontor på Hotel Vihus, og sendte et underdirektør til mig, vi finansierer dig, hvilke hoteller vil du købe? Det har noget med selvtillid at gøre også. Fordi jantelag, vi må ikke tro på os selv. Vi må ikke sige, at vi er det bedste. Nej, jeg er det bedste. Jeg har min dag med det. We'll be right back.
Dengang jeg kom til Danmark, så bliver vi kaldt fremarbejder. Og det var den første titel, jeg har haft i Danmark, fremarbejder. Så bliver man forfremmet til gæstearbejder, og så bagefter til indvandrere, og så bagefter til nye danskere, ligesom nye kartofler. Og alle de betegnelser, jeg synes, det er simpelthen passer ikke til mig. Det passer til mig, at jeg er fremarbejder, uanset jeg vil eller ej. Han er kommet så langt, fordi han har været målsat, og fordi han har været stædig, og fordi han har været positiv. Han er jo også taknemmelig i retning af, at han jo også gang på gang understreger, at det var Danmark, der gav ham en mulighed for at få et godt liv. Han har aldrig opgivet drømmen om succesen, og det tror jeg er det allervigtigste. Den store udsigt, som du kender. Det er dejligt. Det er så dejligt. Nå, og hvad flyhotel, man nøjde, eller? Ja, ja. Og blændsen har det godt. Jeg har det godt, ja. Vinen går godt. Jeg har selvfølgelig ikke det samme. Man bliver gammel. Nej. Ja, de rejser meget, så de er altid på mellem ja. To fly, eller hvad? Ja, en gang imellem. Jeg tror, det er en livsstil. Det er ikke sådan en... Fortæt, Garne. Alle de muligheder, jeg har fået i Danmark, jeg tror aldrig et land i verden kun har givet mig. Aldrig i livet, uanset hvor har jeg rejset ind i verden. Men det er næsten som at blive i Egypten her, ikke det? Det er fantastisk. Men hele verden bliver varmere og varmere i dag. Så er det godt nok. Ja, det bliver rigtig sommer. Så det er en vrede te. Det er tre. Jeg kendte hofmarschallen fra mange, før Brinsen kender ham. Ah! Mange år. Ja. Er det ikke rigtigt? Ja, jo, det er rigtigt. Ja. Men lad os gå og have en drik her. Ja. Penge betyder ikke noget for mig. Jeg betragter ikke, at jeg har opnået nogen ting. Jeg har opnået en ting, det er respekten. Men alle de andre ting, det er nul værd for mig i forhold til den respekt, jeg har opnået. Aldrig før har barn og ungdom oplevd det større kjøpepress enn i dag. I dokumentaren Forbrukerbarna nå straks retter vi et kritisk blikk mot reklamebransjens kyniske metoder. Skal dere gifte?